Margit, jeg synes, at du har taget kage med nu her. Det er jo fordi, du ved, vi skal lave det her sammen og hver for sig ting. Og en af de idéer, jeg har med, det er, at jeg har god tid. Jeg er ved at få kriller, fordi at, jeg skal være hjemme, og jeg vil gerne gøre noget. Og så tænkte jeg, hvis jeg nu bakte en kage, og så er der jo nogle mennesker. Det kan både være mine veninder, det kan også være en nabo, som jeg tænker, de skal lige have kagekram i dag. Så bare lige for at tænke på den, så er det måske en mulighed. Et kagekram, så uden at røre dem, så tager man noget kage i en pose eller et eller andet, eller hvad, og sætter hen til dem. Ja, og så hænger man lige den på døren og ringer på. Så kan man jo skrive en lille sød hilsen og sige, du får lige kagekram for mig i dag. Ja, så vi kunne sige sammen hver for sig, et kagekram til dig og mig. Ah, men du er jo helt poetisk. Jamen dog.